Hello, hej og velkommen til Shit I'm a Brony podcastens første episode. Mit navn er Voldsom Walker, og lad os starte med at introducere vores faste panel af mærkelige fyre herinde. Vi har først Dragon Master 200 Talk. Hej mennesker! Så har vi Angel Heart. Den befældige, hvad så drenge? Så har vi Silver Disc. Ja, boys. Og så har vi Chris Thorn. Hvad så? Så ja, men vi kan da starte med vores første emne, hvis I er klar på det. Ja. Let's go! Jamen, så lad os starte med det første emne, som er et meget simpelt spørgsmål. Hvor lang tid har vi været inde i fandommen? Lad os starte med Dragon Master 112. Wow, jeg er ret dårlig til at begynde med. Men jeg kan prøve. Ja, det var næsten i starten af 2013, efteråret 2012. Så basically 2 år. Hvordan kom du ind? Skal de andre ikke fortælle, hvor lang tid de har været? Ja, bare Så stiller vi andre spørgsmål. Tag den. Jeg magter ikke næste spørgsmål. Nå, jeg opdagede showet ret længe. Jeg har hørt det sådan forskellige steder, men jeg har aldrig set MLP. Jeg vidste ikke, hvad MLP betød. Jeg vidste ikke, der fandtes sådan noget pony-ting. Så lige pludselig, så spørger en fra min parallelklasse om MLP, at det burde jeg se. På en event sammen med skolen. Og så tænkte jeg, ja, jeg glemte det, hvis det han sagde. Så efter det, så spillede jeg på en server, hvor de sagde MLP. Og så spurgte jeg om, det har jeg hørt før, hvad betyder det? Og så tjekte det på internettet. Og så det gjorde jeg. Og sådan begyndte jeg at se showet. Det var ret, altså... Ja, Yes. jeg kan ikke rigtig fortælle det nu. Nå, Fuck, jeg har ikke de rigtige ord. Jeg kan ikke finde de rigtige ord til at forklare den her event. Du bliver addicted. Yes. Det skal også fint. Hvad så med dig, Angel Heart? Hvor lang tid har du været, og hvornår opdagede du showet? Jamen, der skal vi faktisk helt tilbage til 4 måneder efter den første pilot. Ja, den måde jeg kom ind på, det var, at jeg tegner rigtig meget. Og der var en, der spurgte, om jeg ville lave nogle skitser. Og jeg tænkte bare, hvad fanden er det her? Skal jeg til at tegne ponyer? Det var meget sjovt. Så tegner man lidt mere, så tegner man lidt mere, så ser man første sæson, og... Ja, nu er vi her i 2014, og jeg ejer hele Nordjylland. Woo! Det lyder bare godt. Hvad så med Jeg tror dig, næppe, det Jeg var. er helt Nordjylland. Ja, det er jo Virkelig. de steder, jeg startede sådan. Det er faktisk episode 17 kom, der startede jeg. Altså det der med, at du ser starten. Så ser du lige de 2 episoder der. Så bliver du sådan helt forgabt over det. Jeg var hjemme med en kammerat. Hvad skal du se? Jamen, hvad skal jeg se? Helt seriøst, hvad skal jeg se? Du skal bare lige se noget. Hvad skal jeg se? Sig det. MLP, okay, jeg ser. Jeg kan godt lige se en episode med dig. Fint. Det gør jeg så. Så når vi til episode 17, og der var lige kommet ud. What? Just happened there. Fuck it. Så har du bare siddet og set det i længere tid, end du troede. Ja. Men jeg blev så gabt der, nu har jeg alt muligt mørk og det hele, og det er fucking dejligt. Og det var så samtidig, hvordan du opdagede showet, kan jeg høre. Ja. Fuldstændig. Latterligt. Nej. Hvad så med dig, Chris Thorn? Hvordan opdagede du showet, og hvor lang tid har du været brony? Ja, jeg blev brony i midten af sæson 2, må det være. Og det var fordi min lille søster på 9 år nu, hun så det. Godt nok den danske, men det er jo så hvad det er. Og så sagde hun, det skal du se. Hvorfor skal jeg det? Men det er fordi, så får du småkager. Det er en aftale. Og jeg blev egentlig enormt hurtig. Vi så hele sæson 1 på dansk. Og jeg blev enormt hurtigt grebet af det her lille hyggelige samfund med de her 6 små kulørte venner, der render rundt. Ikke? Og særligt Twilight og Pinkie Pie fanger mig rigtig meget, fordi Twilight, hun er simpelthen kær. Det er hun. Og Pinkie Pie, hun er jo bare... Hun er Pinkie Pie. Ja, Pinke forever. Ja. Ja. Men der kommer nok mange hate på det. Ej, undskyld. Og jeg går egentlig rimelig meget op i, jamen jeg begyndte egentlig at sådan tjekke lidt op på internettet, og jamen jeg fandt egentlig, der var det her, der hed Brony. Og jeg tænkte, nå, jamen man kan jo lige så godt bare, ja, hvorfor ikke? Så kan man jo også anderledes på den måde.
Der hængte vi lige siden, og er egentlig blevet mere og mere brony, end jeg selv ville have, jeg skulle være. Det lyder da bare godt. Men, jamen, det er da skide godt. Det er hyggeligt. Og ja, min personlige oplevelse, det må... Egentlig hørte jeg først om brony-fænomenet, da jeg så Teens React to Bronies. Og tilbage i den tid, så var jeg selv en hater. Da jeg opdagede det først, så tænkte jeg mine ting om det, det må det andet om. Men så opdagede jeg en YouTuber, jeg var subscribet til, havde lavet nogle reviews af et par episoder. Og jeg valgte så, fordi jeg kedede mig rigtig meget den dag, at se de 2 første reviews, han havde lavet af de 2 første episoder. Så nu er det vel ikke ham, der er What's Wrong with episoderne der? Nej. Det er fucking griner at se. Det er en helt anden. Jeg tror, Men jeg så reviewet de 2 første episoder og tænkte, okay, det var egentlig ikke så slemt, lad mig lige prøve at se episoderne, uden at han taler over dem. Og før jeg vidste det, havde jeg set 5-6 episoder, og tænkte først over det, da jeg skulle ud og hente noget at drikke, og tænkte, hvad har jeg brugt 2 timer af mit liv på lige nu? Og så har jeg, og det var i januar, så jeg er relativt ny, brony. Næsten, over på næsten jubilæum, første års jubilæum. Ja, Det skal fejres, det skal fejres. Pinky Pie! det skal det nok på en eller anden måde. Where's the piggy? Make a wish! Ja, mega. It's your birthday. Clap your hooves. Men Birthday. så er der jo alle de her ting, de lærer i showet. Og det bringer faktisk lidt op til det næste emne, som jeg gerne vil snakke om. Det er en episode, som vi kan relatere til, som vi måske kan drage... så vi måske kan sige sådan, det minder om mig, det minder om nogen jeg kender, eller det minder om noget, der sker i mit liv, det her. Og derved rører os mere end andre episoder. Men lad os starte med Dragon igen, tror jeg faktisk. Jamen altså, der er jo rigtig mange gode episoder. Og det var svært for mig at vælge. Men jeg skyder på May the best pet win. Basically, kort fortalt, jeg kan ikke huske halvdelen af episoden. Men det korte er, at der er et race, og at Rainbow Dash ikke er sikker på, hvad for en pet hun vil have. Hun fokuserer mere på den hurtigste pet, en der kan flyve. Men Fluttershy tvinger Rainbow Dash til, at hun skal have en skildpadde. Så skildpadden bliver med i racet, og de hurtige, Rainbow Dash flyver, og der kommer en, hvad hedder det? Ja. Der lander en sten, nej, det hedder noget større. En sten, det er ikke en sten. Ja, sten. Sten, vi siger en sten. En fucking kæmpe. Ja, kampesten, der har vi den. Som lander på Rainbow Dash, og de hurtige, dem der vil vinde og vil være Rainbow Dash's pet, de hjælper hende ikke, men Tank kommer langsomt og redder hende fra den der sten. Og derfor bliver Tank hendes pet. Altså, og det relaterer til, at jeg er ham, der ikke rigtig fokuserer på at vinde, men at hjælpe andre. Ja, det kan jeg godt se. Og det er sådan, så det er den episode, du kan relatere meget til der. Ja. Yeah. Yes. Hvad så med Angel Heart? Hvad for en episode er det? Jamen altså, så skal vi nok se lidt til mit arbejdsliv, og der vil jeg så sige, Gravity Takes Manhattan. Det er nok den, jeg bedst kan relatere til. Hvordan kan du relatere til den? Jamen altså, jeg kan lige så godt, jeg arbejder på et dansk flåde, og derinde, der har vi jo sådan et dejligt rangsystem, og nogle gange, så kan jeg godt være lidt jeg vil ikke sige ondt, men jeg kan godt lide, at folk arbejder hårdt, og nogle gange så sætter jeg nogle gange ikke pris på dem. Det er sådan lidt et problem, jeg har. Altså, jeg er ikke en gemen ond type, men ja, jeg tror, jeg gjorde det samme, som Gravity gjorde i den. Så du ser målet for dig, men du tænker ikke over, hvad konsekvenserne kan være? Nogle gange så er jeg sådan en jeg vil bare komme i mål så godt som muligt. Og så nogle gange tænker jeg ikke. Ja, nemlig så den tal virker til mig, og den det er Gravity Takes Manhattan, og der er også en rigtig god sang i. Det kommer vi til senere. Men altså, den talte til mig, og den viste bare, hvordan nogle gange, jeg vil sige, at det er stedet en douchebag på mit arbejde nogle gange. Yes, jamen det er da også fint, at man kan indse det i hvert fald. Så hvad så med dig, Silverdisk?
Ja, jeg kan ikke huske navnet på episoderne, men jeg kan i hvert fald sige, det er faktisk sjovt nok, det er sæson 1, episode 1 og 2, for de hænger sammen nu, det kan man ikke sådan... Men Elements of Harmony, tror jeg, den hedder. ja, det tror jeg, ja, det ser vi. Ja, det var sådan, det sted, der fangede mig lidt mere, fordi jeg har været den type som Twilight. Jeg har været sådan en rigtig bognart. Oder eller ej, men jo, der har jeg. Ja, det er ikke engang, jeg elsker at læse. Nu er jeg lidt mere Pinkie Pie-type, men det siger jeg ikke til nogen. Jamen jeg også, jeg vidste, jeg havde ikke en skide venner. Det fik jeg begyndt at første lære, når jeg kom ud. Sådan et, da jeg flyttede, så fik jeg faktisk sjovt nok flere venner. Igen, det der med, at du flytter til et nyt sted, du har ikke nogen venner, du ved ikke, hvad kendskab til venskab er. Lige pludselig sidder det foran dig. Det er fucking fedt. Jamen man kan sige, folk, når man flytter, så der hvor man flytter hen, der er heller ikke nogen, der kender en, så det er sådan lidt, at man bliver reset på alle. Exactly, så du skal til at reset dig fuldstændig til at vente til nye personer og sådan noget. Og nu i dag, så hver eneste gang jeg går forbi en person, nabo eller sådan noget, eller det stedet bare i området, så siger vi altid hej, og det er fucking fedt. Det er sgu dejligt at høre, det må jeg sgu om. Hvad så med dig, Christoren? Jamen, det er faktisk en sjov historie. Undskyld. Det var fordi, jeg sad jo... jeg fik opgaven i går, find din yndlingsepisode. Og så tænker jeg, shit, det har jeg ikke. Ikke en, der kan relatere til mig i hvert fald. Men så finder jeg den her, hvor at... med Pinkie, Promise. Hvor at Twilight ligesom kommer ud i det her med, jeg siger det ikke til nogen. Og så kommer Pinkie og Pinkie Pie og siger, vil du give en Pinkie Promise på det? Ja, stikker cupcake in my eye, og så videre, og så videre. Men hun kommer så til at sige det her. Og ja, så ser hun jo så, at det var egentlig lidt noget skidt. Og alt det der. Og det handler egentlig på grund om det, der skete. Det er ikke så lang tid siden faktisk. Jeg havde haft en ven gennem 10 år. Og vi havde selvfølgelig nogle hemmeligheder sammen, os to. Og vi havde lovet hinanden, det siger vi ikke til nogen. Simpelthen definitionen af en Pinkie Promise. Ja. Men så det der sker, det er at vi får nogle flere venner i det her fællesskab. Så pludselig så ved de alle sammen det der, som mig og ham ligesom havde sammen. Det var jo bare definitionen af et tillidsbrud, ikke? Så jeg kan godt se at Pinkie Promise, det er vigtigt for Pinkie. Fordi tillidsbrud, de gør voldsomt ondt. Uha. Ja, der tror jeg, vi alle kan relatere til på et eller andet tidspunkt. Hørt. Og jamen så min personlige episode, det må være Putting Your Hoof Down. Hvor at Fluttershy, hvor man virkelig ser, hvor meget Fluttershy er en pushover. Hvor hun bare, alle kan gøre, hvad de vil, fordi hun ikke kan svare tilbage. Og det er ikke så meget den anden del af episoden, hvor hun bliver sådan rigtig badass og slår alle, altså bare gør alle mulige onde ting mod alle, fordi hun er træt af det. Der relaterer til mig, det er mere den første del, fordi jeg har altid været den, der ikke kunne sige nej. Og selvom jeg siger nej første gang, så ved jeg folk, at hvis I bare lige presser lidt mere, spørger en gang til eller to, eller siger, du kan da godt. Jamen så ender jeg med at fucking låne over 2 måneder 3.000 kroner til en ven, som stadig ikke er blevet betalt tilbage. Og det er simpelthen fordi jeg ikke har kunne holde fast i, når jeg har sagt nej. Sådan er jeg faktisk også. Det er så blevet lidt bedre til, men jeg har da stadig mine problemer med det. Så ja. Jeg har nok aldrig lånt sådan, hvor mange var det, 2.300 eller et eller andet? Det. Tro mig, jeg har lånt det mange gange, og hver gang har jeg fortrudt det. Det har jeg så aldrig gjort, men jeg har været den der som sådan, i gamle klasse, der var altid den der med Boxhold, har du lavet det der? Ja, det har jeg. Kan jeg ikke godt lide. Nej, det kan du ikke. Kom nu. Okay, det må den her en gang så, ja. Og det bliver så mere end en gang. 10 gange efter, så kører den stadig. Ja, så kører den stadig. Lige præcis. Jamen det er vist, fordi folk opdager hurtigt, at hvis de bare bliver ved, så ender man ikke med at kunne svare tilbage, og så er det en sten, der ruller ned af en klippe, der ikke kan stoppes til sidst. Lige for noget, altså Put Your Hoof Down, den repræsenterer jo, at altså, man kan sige nej på mange måder, men der er også mange måder, der er forkert at sige nej på. Ja, egentlig, det er jo ikke fordi, man skal sige nej ved at slå en eller anden eller et eller andet stil. Man skal kunne sige nej, uden at det bliver voldsomt. Nå jo, men altså,
det skal blive nej, uden at det bliver på nogen måde skadeligt eller voldsomt. Både for en selv og andre. Det handler jo faktisk lidt om at opbygge lidt selvtillid i sig selv. Det var faktisk det handlede om. Ja, det kan man godt, ja. Det er rigtigt. Men Ja. hvis der er en ting, der er stort i showet, så må man sige, det er sangene. Det kan vi blive. Ja. Helt enig. Nogle gange Så er det mig, der måske begynder igen, ha? Nogle gange kan det måske også blive lidt for meget season 3 afslutning. Season 3. Men What? ja, du ved, der er lidt for mange sange lige i den episode i hvert fald. Ikke fordi sangene er dårlige fra showet, det er bare lige den episode var klemt lidt sammen. Jeg er enig. 7 sange på 22 minutter. Det er måske voldsomt nok. Men Oh. hvad vil I så sige er jeres yndlingssang fra showet? Også i Equestria Girls med. Lad os lige tage den med. Også Equestria Girls og Rainbow Rocks. Lad os bare sige dem med. Make a wish. Vent, det skal på. det var min, Ja, jeg siger det var dig. min sang. Ej, Ja, det er sgu også min sang. okay så. Ja, så har You vi gotta en share, you gotta care. Ja, always. Hvad så med dig, Angel, når vi har 2 Make a Wish? Det bliver nok A True Friend. Den er også god. Ja, Det er den, Ja. hvad så med dig, Christian? Toren. Det er nok enten... Jamen det er nok mest Winter Wrap-Up, fordi vi har det her program. Normalt, vi har den her ting, men når det har været vinter og alt det her, jamen, så skal vi egentlig ud og have gjort haven klar, og terrassen klar, og have havemøblerne ud og støvet af for spindelvæv. Så det er sådan lidt med... Så har du noget at sætte på, så det ikke bliver så kedeligt. Render rundt der, ikke også? Så kommer sådan og nynner Winter Wrap-Up for sig selv. Ja, okay. Og min yndlingssang hører faktisk lidt til Angel Hearts, fordi den er også fra season 3 afslutningen. Selvom der er mange sange i den, så havde den nogle gode sange. Og min er What My Cutie Mark Is Telling Me. Ja, den er fantastisk også. Jeg kan godt lide, fordi den er catchy. en Faktisk anden måde. faktisk før jeg kom ind til flåden her, så var det faktisk min, fordi jeg vidste sgu ikke helt, hvad jeg ville der. Ja, så er der også en lidt relation, kan jeg se. Yes, nemlig, altså, men altså, siden jeg er kommet herind, altså, tro mig, det har givet mig et kæmpe socialt liv, og det, jamen altså, det er bare den nu. Det er den, der er bare, yes. Det skal da lækkert nok. True Friend, den er også catchy. Den kan man jo også tit relatere til. Der er mange sange fra showet, der er catchy. Jeg tror, mange af os kan blive enige om. Den første Der rigtige er sang, rigtig mange sange. Den første sang, vi alle sammen måske kan sige sådan, vi rigtig sagde wow til, det må være Winter Wrap-Up, fordi den kom så tidligt. Okay, jeg spørger bare. Den værste sang. Oh boy. Aus. Så skal jeg Yes, ud og sir. kigge på listen. Nu vil jeg gerne... Okay, lad mig lige starte. Jeg vil gerne sige en sang, jeg altid skipper. Introsangen. Ja, okay, Åh. det kan vi ikke sige nej til. Ej, den Altså- gældder ikke, den gælder ikke. Den gælder ikke, det er ikke en Jeg sang. kan faktisk godt lide introen. Okay, Okay, hvis den ikke Kom gælder op. med, så skal jeg lige tænke mig om her. Men jeg kan tør til godt gengæld at ikke... sige, og nu, jeg sidder lige med min Elements of Harmony book her med alle sangteksterne, jeg skipper den. Kan I huske den der Yankee Donkey, eller hvad fanden den hed? Den der med æslet. Hvad fanden var den hed? En eller anden hjælp mig. Frankie Doodle. Var det ikke det, han hed? Jeg kan ikke engang, jeg kan ikke tror engang også huske... Det er den der er dubbed på den der da. Ikke? Ja, nemlig, ja. Cranky Doodle Donkey. Ja, nemlig, der Cranky Doodle. Ja, men... Cranky Doodle Donkey. Ja, altså, Lavet nu af kommer Pinkie jeg... Pie. Ja, nu kan jeg så fortælle jer, at den melodi, den fucker man bare ikke med. Undskyld mit ord, den fucker der bare ikke med. Det er en legendar... Den er taget for den militære verden, og den... Ja, okay. Den- Når jeg den- tænker mig... Sorry Angel, du sagde noget der. Nej, du kører bare, ellers så får jeg en eller anden. Du kører bare. Ja, Skal vi have noget kaffe? Når jeg tænker mig om, så må det nok være Gotta Share, Gotta Care fra den der episode med Buffalosen der. Ja. Fordi selvom sangteksten har en god mening, jeg kunne ikke tage... jeg ved ikke, der var bare et eller andet ved den, jeg ikke kunne lide.
Pinkie Pie Cancan kostume. Nej, stop it. Måske det og mix af musikken i sig selv. Jeg ved ikke, der var bare et eller andet ved den sang, der sagde... Lidt sådan gammeldags amerikansk. Den værste, jeg synes, det er den der Cutie Mark Crusaders, den første af de synger, tror jeg, det er. Nej! Det var en dårlig intro til Cutie Mark Crusaders, fordi det var faktisk det, der satte mig lidt af de karakterer. Altså, nu kan jeg godt lide dem, men den sang, den satte mig lidt af på karakteren lige fra starten af. Jeg synes, de er meget godt op igen med Bad Seed. Ej, den bedste, de har lavet i Cutie Mark, det er Harder på at... ja, den er også god. Ja, altså bare de trommer i baggrunden, de varmer mit hjerte. Ja, Hearts as Strong as Horses, eller den der, hvor de, den med Bad Seed. Det er... Bad Seed, what we're gonna do, got a bully on our tail. Den milkshake scene der, ikke også, den er så legendarisk. Altså... Ej, Coffee, vil du begynde at synge for os nu? Ja, do it! 0. Den værste sang, vi skal synge til. Altså, man kan sang for mig. Cutie Mark Crusaders blev bedre i showet, end de var fra starten af. Det er showstoppers. Men den værste sang for mig, det har nok været... Jeg tror faktisk, jeg hopper lige tilbage til Pinkie Pie. Og nej, den skal I ikke få mig til at synge, fordi så går jeg ud og kaster med idéen. Yes. Yes. Det er den der, hvor man møder Sikora for første gang. Evil Enchantress. Ja, der hvor Pinkie hopper rundt på den første gang, ikke? Der hvor Fluttershy, hun synger den med total bass voice. Der er den første gang, der hvor Pinkie synger den og hopper på bordene og er fuldstændig hyped. Jeg kan godt følge virkelig. Jeg kan godt følge dig. Det lød mærkeligt for stemmeskuespilleren på en eller anden måde. Ja, det var ret fancy. Det var ret hurtigt, og det var meget præcist. Det er den måde, hun sagde ordene på. Yep. Ja, men det er så nok også noget med at gøre med, at det er jo et... Altså, det var season 1, og det er et børneshow. Så det skal være enkelt, men det var måske bare for enkelt. Tror jeg også, det var. Nå, men lad os da gå væk fra musik lidt tid, imens vi har musik kørende i baggrunden, og snakke om vores yndlings... Jeg skal ikke synge alligevel. Lad os snakke om vores... Det kommer senere, du. Men lad os snakke om vores yndlingspony fra showet. Her snart, altså... Lad os sige det sådan, okay. Start med main 6, og bagefter i det hele taget. Boy. Og jamen det altså. Det må gerne være karakterer, der ikke er pony. Så... boy. Jamen, lad os starte med Dragons main 6. Jamen altså. Så bliver det bare Rainbow Dash, gætter jeg på. Hun er ret fancy, hun er hurtig, hun er awesome. Ja, hun er awesome. Farver det hele. Regnbue. Det lyder som en god argumentation. Hvad så med dig, Dash? Jamen altså, jeg siger også på Dash. Altså, loyalty forever. Yes. Hvad så med dig, Silver? Pinky. Pinky. Party girl, ligesom dig. Jo, der er en party. Yes. Hvad så med dig, Chris Thorn? Nu siger jeg, du har navn rigtigt. Jamen jeg kan nok bedst lide, eller jeg kan bedst lide Twilight. Det kan jeg. Fordi jeg synes, hun er den der personlighed, som jeg har haft brug for rigtig mange gange i skolen. Den der, hvor man kan spørge, kan du finde ud af det her for mig? Og så kan hun det. Hun var også den første, som jeg så sammen med min lillesøster. Og mig og min lillesøster, vi har sådan en lille Twilight-ting sammen med, at... det er meget hyggeligt. Sådan Big Brother Best Friend-agtig? Ja. Faktisk. Min fra main 6 er Fluttershy. Og det er et eller andet sted nok fordi, at jeg kan referere til, at hun er den der pushover, ligesom jeg selv er. Og så synes jeg bare, hun er sød. Hun er sgu kær. Altså det der, det kan det jeg ikke sige noget til. Hun er det sødeste væsen lige efter Angel på jorden. Det er ondskabsfuld. Ja. Nu skal jeg lige tænke på Angel. Jeg kom til at tænke på Angel Bunny der, så tænkte jeg, at Angel Bunny er sgu da røv.
Angel, lod du seriøst mærke til, hvordan musikken stoppede, da du sagde, at Angel var den bedste? Perfect time. Det passer godt. Altså, musikken kunne ikke tage ærligheden i det der. Det kunne slet ikke Og tage. snak godt om. Ellers misforstod musikken bare ligesom jeg gjorde med, om du mente Angel Bunny eller din OC. Det er nok Okay, det nu- går galt. Altså, vi skal lige have et billede ind på det her. Min OC er en nuttet hvid Pegasus med søde røde sokker og bare ser så cute ud. Du får et hjertetilfælde, når du ser hende. Du er nødt til at gå på hjertet. Kan stå om. og se hende. Det finder Det vi ud samme. af i editingen bagefter. Men lad os så gå over til showet Men i hvad? sig selv. Lad os gå over til karakteren i sig selv. Så hvilken karakter af alle, ikke kun ponyer, af alle kan I bedst lide? Drag, tag den. Jamen altså, Violent Scratch, hun er awesome. Hun er musiker, og det er awesome. Hendes hår, awesome. Hendes farve, awesome. Awesome. Hun er bare awesome. Awesome. Awesome, awesome. Hvad så med dig, Angel? Hun er sort hår, og hun er classy. Hun bærer en butterfly, og hun spiller en cello fantastisk. Octavia selvfølgelig. Og så har vi lige Vinyl Octavia her i... Haha. Don't even think about it. Okay, super. Lad mig høre. Ja. Skal vi lige køre Vejdenstilen her, eller? Du siger også Vinyl? Nej, why not? Jamen altså, jeg kan forstå et eller andet sted for dig i hvert Så fald. kan jeg så til gengæld også lige hurtigt gøre en ting. Hvad er det? Yes! Perfekt. Yes! Nå, Fantastisk. Pistoren. Hvad så med dig? Min Den skal jeg lige yndlings, på. hvis vi ser bort fra main 6, så tror jeg det må være Carrot Top. Hende den lyserøde, hold nu kæft, Christian. Hvad? Hende den Godt lavet. gyldne, den orange. Tak. Ja. Hun er meget sød. Hvem? Carrot Top. Golden Harvest. Oh, yes. Grunden til det, det er fordi, at det er den der enkelte scene, hvor hun har lavet det der banner der. Så kommer Twilight, what are you two doing? We made a welcoming banner. Ja, we couldn't fit it all in. We couldn't fit it all in. Det er simpelthen så sødt. Hvad prøver I på? Det er bare Og en så noget andet. sætning fra en episode. Jeg mener, det er Parasprite episoden faktisk. Men det er det også. Er karakteren Så den anden grund, Er yndlings... sorry, du var ikke færdig, kan jeg høre. så den anden grund, det er, at det er også Wooden Toasters yndlings. Og Wooden Toaster, han var en af dem, der fik mig ind i Brony Music. Ja, Og egentlig fik, det kan jeg og godt. egentlig fik, Det kan jeg og egentlig fik mine øjne op for dubstep. Som jo er Okay. den genre, der holder sammen på mig nu. Ja, det er sgu da meget fedt så. Ja. Men af yndlingskarakterer, det må nok være en, jeg har cosplayet som faktisk. Så det må jo være, det må være Discord. Der er ikke noget at sige der. What are you doing? John Delancey røv. Nå, undskyld! Det er Angel? eneste, jeg har set John Delancey, men det er bare karakteren, den der... Nærmest onde, men også nærmest gode troll-karakter. Ja. Så man, altså, når han er på skærmen, så ved man, at man kommer til at grine minimum én gang. Og det Altså, er Chocolate Rain. fucking, hver gang han introer sig selv, så griner man af det her, på den Chocolate måde, han kommer ind. Rain. Nå, whatever. Ja, Sunday. Chocolate Rain. Så, ja, og John Delancey's stemme hjælper selvfølgelig også. Og det, Altså- han er så meget, det, at han er så meget med i Brony-communityet, synes jeg også er fedt. Low and Forced. Og bag. Altså, Laura Faust er ikke engang nær så aktiv som John Delancey, desværre. Hun er ikke i MLP-communityet rigtig mere. Ikke så Hun er meget. også med fucking Alicorn. Altså, hun har været Hun er ikke så, aktiv, men- hun er ikke så aktiv mere. Nej, det vil jeg ikke ret. Alicorn OC's og Worst OC's, Rytwall. Eller, sorry, undskyld til alle Alicorn OC's, men det kan jeg simpelthen bare ikke klare. Der skal vi nok høre fra det der. Det skal vi nok høre fra det der. Ja, altså, det er nu, jeg er glad for Valkyria, ikke? Der kommer ja. Alle sammen lige. Living Valkyrie er Story bedst ender for- med at komme efter dig der. Selvfølgelig alle sammen de gode øjne. Altså, Dennis Brown tager ikke ansvar for hans sætninger for nu af. Valkyrie Det vil er jeg gerne bedst gøre pony. Jeg tager ikke ansvar for mine egne sætninger. Vi skal nok også lige Pas passe på, på hvad du den siger. der Darren Force ting der, fordi vi ender med at få hele Danish Bronies efter os.
Det kunne virkelig være ret godt. Danish Bronies opløst på grund af podcast. Det var det første podcast. Det vil jeg sgu gerne opleve. Altså, nu har jeg slidt og slæbt for næste uge. Så nu kan I fandme godt lige holde sammen på shitet. Det Det betyder, at vi er meget gode til at lave podcasts, hvis vi skal blive lukket ned, altså. Right? Jeg tror, vi skal fortsætte, men det her går ud af her. Altså, jeg tror, hvis podcasten bliver lukket efter en dag, samtidig med at opløse en gruppe på 700-800 mennesker, så tror jeg, det vil gå i historiebøgerne. Yep, så bliver vi meget hurtigt populære end vores podcasts. Men vi kan ikke gå på gaden bagefter, uden at de siger, det er ham, der er gruppe! Altså, vi har stadig vores hjemme, vi har bare ikke gruppen. Jeg tror også Danmark, det vil juble så meget over, hvis den bliver splittet, den gruppe der. Ingen bronies i Danmark, yay! Altså, hvis man ser på det hate der, som der har været, så ja, så må man Ja, det vil jeg sgu gerne give ret i. Altså, hvis jeg skal sige noget. Altså, nu kommer jeg her fra Nordjylland. Officielt er jeg jo ikke en Danish bro. Jeg er sådan lidt et tegnegruppe her fra Nordjylland. Det snakker vi ikke om. Jeg synes ikke rigtig, jeg har mødt noget hate heroppe i Nordjylland. Jeg ved ikke, hvad der sker, for jeg er nede i Sjælland. Nå, jeg har ikke sådan rigtig oplevet noget på mig, sådan personligt. Og jeg går altså med en Fluttershy nøglering med en jakke, samtidig med at gå med ponytrøjer. Men, altså, jeg har da set hate på, eller, der har jo været, der var trolls inden efter Godmorgen Danmark indslaget, inde på Danish Bronies. Ja. Der blev også snakket rigtig meget om det andre steder, om at Bronies var, ja, alt muligt, som vi kan forestille os til. Ja, men lige først en kommentar ind her, og det her det er et shootout til Nikolaj og hvad hun hedder. Er det Christina, hun hedder, Kjær? Jo, Christina. Jo. Nikolaj og Christina, det her det er et shootout, for jeg tror alle... Ja, shoutout, tak. For alle drengen her, du gør et fantastisk... Shoutout. Shoutout. Ej, undskyld. Shoutout! Fortsæt, Angel, det er jeg ked af. Shoutout, du siger det. Ja. Shoutout til Det var ikke Christina og meningen. Nikolaj. Okay, I to gør et fantastisk arbejde med at publish, hvad vi er for nogen, og hvad vi gør. Altså, fuld støtte herfra. Enig. Og ikke en Jeg er masse også meget glad for mit... Flip skal Jeg er også sgu meget op. stolt over mit arbejde. Hvis jeg ikke skulle trykke på en knap, så ville jeg meget gerne klappe. Hey, Så gør jeg det. Altså, Nej, det kan jeg ikke. det sjove var jo, at åbenbart så troede folk, at det første Godmorgen Danmark indslag, folk troede jo, at det var en form for aprilsnart ved en joke, de havde fyret af på Godmorgen Danmark. Der var folk, der simpelthen ikke troede på, at folk var bronies og så det her show. Så det var derfor, der kom 2 Godmorgen Danmark indslag, hvor de kom ind igen og fortalte dem, det vi er dybt seriøse om, at vi ser showet, og vi er en kæmpe gruppe, der faktisk ser Okay. Så lidt baggrundshistorie. Så de fik jo alle deres blindbags med, så kassen ikke også. Står det der, så bærer de den ind, så bryder kassen så i stykker. Så hvad sker der så med alle blindbags? Det ligger ud over gulvet over det hele. Oh god. Jeg dømmer Og det dig har til jo- døden. så det så måtte det stå sammen med det samme, mand. Det er så fedt. Også det der 3 indslag, det er sådan, ja, jeg dømmer ham. Dømmer ham til Ja, døden. Nikolaj, vi skal nok dømme dig til døden. Det gør vi nok også i virkeligheden. Det beklager jeg meget, men det gør vi nok. Om et par 100 år. Ja, han blev ikke så glad. Nej. Men det var sgu sjovt. Det var Den en sjov- dommer der. En sjov lille omgang. Ej, men Nikolaj vandt til gengæld. Han var bare sådan, hvad fuck er det her? Er det her seriøst? Skal jeg være fucking dommer til det her? Det er der Altså- mange, der siger sådan, er du seriøs? Men det var ret sjovt, hvor mange mennesker der altså var med os. Fra publikum jo. Ja, Jo, fandme. Faktisk ret vildt. 80%. Altså, jeg så ikke det her 3 indslag, men nu kan jeg sige, jeg render rundt i et radiorum i Aalborg hver dag minimum med 1 t-shirt på med Rainbow Dash. Blandt Sådan. flåde ansatte folk. Altså, hvordan tror jeg ikke, jeg har det nogle gange? Ja, hvad siger, Du hvad har siger det de sikkert egentlig? godt. Så længe jeg har mine 2 striber på, holder de deres kæft. Oh boy. Ja, fordi så hvis de er mindre range end dig, så... Du har Altså, faktisk jeg- bare bedt dem at gøre noget. Det var faktisk lige efter, jeg var blevet brony, så jeg købte meget hurtigt en t-shirt med Rainbow Dash, hvor der står Come at me bro, imens hun har en sniper rifle i hånden. Jeg synes, den var fed. Jeg fandt den på nettet, ikke? Hvor at, jeg så en dag sidder i skolen. Det var et sted, hvor jeg gik på vagtskole, KTS i København. Og så havde vi en lærer, der aldrig kunne huske vores navn, så han kaldte os ud fra nogle træk, vi havde, eller nogle ting, vi havde på. Hvor han så peger på mig.
Pony! Dig med pony t-shirten. Og det er en klasse med 20 personer. Oh my Den har jeg God. faktisk også, den har jeg også fået. Jeg har jo jeg har en Aura Danish Heart t-shirt. Nice. Og tillykke til jer, der også. Og tillykke til jer, der også har den. Jeg har også været sådan, egentlig i flere tilfælde. Der har det også bare været ham der. Dig med hende der den orange på trøjen. Ja, det er Aura. Det er også, så du forklarer, der er hendes navn. Det kan jeg Ja. godt lide. Aura. Oh my God. Og så trækker jeg altid ud i min trøje. Jeg gør det nu, som om I kan se det. Og så er det sådan, Aura Danish Heart peger på hendes cutie mark. Er hun ikke nuttet? Jo, hun er mega sød. Hvor kan jeg få en henne? Oh Ja. my god. Altså, det er ligesom, når jeg render med min faste gruppe ned fra arbejde. Altså, der hedder jeg ikke K. Simonsen, som det normalt hedder. Vi bliver altid kaldt med efternavn. Nej, det er Angel! Det skal være awesome. Nej, det kan Okay. ikke blive. Ja. Altså, på arbejde. Emneskift. Nu når jeg hører så meget MLP-sang, har vi en Danish Brownie-sang? Det var Nej. faktisk ret godt spørgsmål. Ikke hvad jeg ved. Der er en eller anden, der bliver sendt. Det ender med at blive mig, der laver den. Os to, fordi jeg er også Nej, musiker. jeg vil med i det projekt. Jeg vil med i det projekt. Okay, gruppen her har til en opgave. Vi skal lave Nå, en hvordan går det med dit billede, Angel Heart? Stuering! Nå, men jeg har faktisk en lille ting her. Når I har fortalt sådan folk, venner, familie, medarbejdere, Ja. og I er gået udenfor, har de så nogensinde sådan lavet en lille joke med jer eller sådan noget? Fordi jeg har nemlig et eksempel. Lad mig sige det så meget. Jeg prøver lige at finde den, så kan den egentlig hurtigt tage over. Jeg prøver lige hurtigt, så jeg kan finde den. Må jeg have lov at starte på den? Selvfølgelig. Tak for det. Min storebror. Efter en uge, hvor jeg har rendt rundt i en Rainbow Dash t-shirt på arbejde, og der lige pludselig står der en lille firkantet pakke til mig på mit skrivebord. Og jeg åbner den op, der er en My Little Pony cup, hvor der står nyd det. Venlig hilsen, senior sergeant. Beep. Og det var altså, Nice. altså tro mig, jeg gjorde noget. Jeg var næsten sikker på, at det kostede mit liv. Altså dengang, det var, jeg var lige kommet ind, jeg var lige færdig med min hjernepligt. Hvad gør man? Jeg tænker bare, fuck nej, han skal igen, og så må det koste mig livet. Jeg er lige med, jeg skal have 20 ekstra vagter. Jeg gik hen og gav ham et kram. No shit. Jeg var konstabel af første, jeg gik hen og gav ham et fucking kram og sagde tak. Han var bare målløs. Wow. Hvor fedt. Sådan noget der, det kan jeg fandme også godt lide det, så det er der enten. Jeg kan Jeg var godt på sige dig, efters. mand. Et Kan jeg time låne efter... et lommetørklæde? Hold din kæft. Jeg var på Som, efterskole. Yes, kom med den, Christian. Det må være de to nu. Da jeg var på efterskole, så der var jeg også brony. Og i løbet af et halvt år, der havde jeg fået sådan en lille gul Rose Lock figur, som jeg havde på ledningen på min natlampe, og min opslagstavle, den var fyldt med både main six, men også min OC, tegnet af forskellige piger. Der var så nogle af dem, der var ud senere, fordi nogle af dem var tegnet af en ekskæreste fra Randers. Ja, okay. Men det er lige meget. Ja. Men det var sådan helt... Wow. Jeg havde virkelig været nervøs for at komme op på den skole som brony, fordi... Hvad vil de ikke sige? Og jeg var også på efterskole, mens sæson 4 det kørte, så jeg sad bare og så sæson 4 på skolen indimellem. Og alle de var sådan... Altså man var ikke i tvivl om, hvem vokshold var på den skole. Det var sådan... Nå jamen, det er ham der, den der lidt skøre, nuttede fyr, der siger My Little Pony, er det ikke? Jo. Det er ham, der kan lide ponyer. Altså, Boxhold, nu er jeg nødt til at spørge. Det er ligesom som min far, han siger. Det er da meget normalt. Sweet. Det er det også. Det er det også. Det er da også meget normalt. Altså, Boxhold, nu er jeg nødt til at spørge. Skøre og nuttet. Kan du beskrive dig selv nuttet? Hvordan vil du beskrive dig selv rent udseendsmæssigt? Kaffe. Udsigtsmæssigt, så vil jeg beskrive mig selv som nuttet, når jeg ikke er blevet klippet i noget tid, fordi så får jeg sådan noget tykt, pjusket hår, ligesom min nosies hår. Godt nok ikke krøllet, men det er sådan noget meget tykt, noget man bare kan sidde og rode med. Det elskede pigerne også at rode med på min efterskole. Det kender jeg godt. Ej. Og det Drengen lyder langt frækt, hår. det der. Det lyder frækt.
Okay, Og jeg var Okay, sådan- Angel Heart, det skal være too rent. Jeg var altid den der sådan lidt forvirrede type. Det var sådan... Det har kan du lavet du stadig lektier? godt. Har du lavet lektier, Christian? Nej. Hvorfor har du ikke lavet det? Jamen, det ved jeg ikke. Der var lige Der kom Op, Pony. wow. stofs. Men Silver, du havde vist også en lille Ja, historie. jeg har fået en historie her. Er I klar til at høre den, altså? Vietnam, mand. Det der er en sød lille historie om en lille fin pony, der rendte rundt på savannen. Den lille pony ville have et eventyr, men der skete ingenting på savannen. Alt var bare normalt. Men sådan en dag, så skete det jo tingene. Der kom en lille flodhest, som sagde, dig, lille pony, du er den udvalgte. Og det der var historien om, hvordan den lille pony blev udvalgt. To be continued. What the fuck? Okay. Okay, det var fordi, de ved jeg er rundet op på arbejde. Så kommer jeg, så har jeg så... I kan det være det, så glemmer du at logge ud i PC'en. Så skal de absolut ind og trolle mig lidt, jo. Så skrev jeg sådan, at jeg åbnede sådan en notepad, så begyndte jeg bare at skrive sådan en latterlig historie, og det var så den historie, jeg hørte nu. Det første, og han skulle jo ikke på arbejde næste dag, og var jo gået hjem og sådan noget. Så næste dag, så opdager den så. Så siger jeg, hvem var det? Jamen det var sgu lige ham fra i år. Der ikke er her i dag. Hvor gud. Så næste dag han kommer jeg også. Så har jeg simpelthen taget noget med til ham. Så havde jeg ham en gave med, så gav jeg ham simpelthen en plush. Nice. Ja. så kan han lære det. Ja, så payback er Og så begyndte jeg at arbejde, så drille ham med at kalde ham for Brony. Du er den udvalgte. To be continued. Altså nu kan jeg jo så sige, den udvalgte blev vendt om på mange måder. Ja, det må man sige. Ja. Hvad så du med ikke. dig, Dragon? Har du en historie med dig? Ikke sådan rigtigt. Nå, okay. Men der var, altså, det er ikke historie om, hvor vi har fået gaver eller sådan? What? Nå, men det var... Det er vist bare en- for eksempel, det er vist bare en Brony-historie, tror jeg. Sådan, drillet dig lidt, uden at være ondmen med det. Der er ikke rigtig nogen, der... Altså, der var jo rigtig mange, der sådan... Han er sådan en pony-person. Nej, okay. Men ellers ikke sådan rigtig. Nej, okay, så... Altså, jeg har oplevet, at... Det var lige efter, jeg fortalte det til min chefer, faktisk. Hvor jeg var nede i GameStop med den ene af mine chefer, der hedder Peter. Hvor vi så kigger på nogle spil. Hvor han så finder i tilbudskoden et My Little Pony spil fra generation 1, må det have været. Oh my Hvor god. han så tager det, rækker det over til mig og siger, Lasse, var det her ikke noget for dig? Jo, tak Peter, helt sikkert. Kunne jeg ikke lade være med at grine i dag, det må jeg sgu noget. Generation 1 is best generation. Altså sammenlignet med 2, 3 og 3,5. Ja. Ja, okay. Ja. Ja. Åh gud, Nå, men det kan vi 3,5. tage som et emne på en anden podcast. Hørt. Det bliver en anden podcast, ja. Så... Jamen, Ellers altså, noget folk vil ja. snakke om. Ja, altså jeg synes vi er i gang i et godt emne. Den er vi simpelthen nødt til at snakke ud. En Danish Bronies sang. Vi skal simpelthen lave en sang til Valkyrie. Det skal vi... Jeg ved, Monster, du laver musik, jeg laver musik, og vi kan bruge... Jeg laver også musik. Ja, så skal vi også bruge dig, og så bruger vi simpelthen... Og det her, det bliver offentligt for nu af. Vi bruger simpelthen voldsomt pæne røst af en stemme med en mandlig stemme. Hvad? What? Silverdisk for... Nej. Gentag Jamen, den det- igen, uden at jeg kløjs i min drink. Det er jeg ked af voldsomt. Silver. er det bare. Nej, Fuck. det. jamen jeg vil da ikke synge med den stemme her. Altså, Flutter guy. jeg kan godt prøve. ikke en god bass. Hey. Prøv lige at være stille. Kan vi lige få den igen, voldsomt? Jeg kan godt prøve at være med på at lave noget tekst, men jeg synger ikke. Fordi så dræber jeg folk. Er Og det det er blevet fordi, lavet om jeg til en vil creepypasta? Nej. Kan vi ikke bare synge kan vi ikke bare lige synge en eller anden afsnit fra en prøv, jeg har allerede været der. Syng et eller andet lille afsnit fra en MLP-sang. Ja, altså nu rundesang. Kom nu, rundesang. Rundesang. Må vi sætte Rundesang. Jeg troede, det skal være voldsom sang. Musik. Okay. Voldsom creepypasta. Historien om voldsom, der ikke vil synge. Oh my god. Altså, så skal alle gøre det, og så
Hør! Så vil jeg gerne lige vide, må vi selv vælge en sang? Ja. Hvor langt? Kan det være Altså- Pony-sang? Jamen, indtil du ikke gider mere. Minimum 2 linjer. Fair nok. Wow, Drake, okay. du starter. What? Nej, Kan jeg det- gider sgu ikke starte, mand. Jeg har Kan ikke det være en Pony-sang? Kan det være en skal Pony-sang? vel. Det skal Så vil jeg vel gerne være starte, for fordi syv. jeg har nemlig stemmen. Jeg har stemmen. Altså, du må da gerne Øhm, starte. Jeg starter. Det bliver... hvordan er det, den er? Jo, det er den der Evil Enchantress, voiced by Fluttershy. Jeg skal lige drikke noget af det, jeg har til at være her, fordi... Okay. Jeg skal lige derned, ikke? Du skal lige ned på et dybt niveau. Har du brug for tekst? Jeg har ikke brug for nogen skide tekst. Jeg har lige overkommet mig. Det er så dumt, det her. Ej, det er der dumme vært. Det er sådan noget her, der giver lyttere. Se os dumme os totalt. Ja. Altså, Det er Christian, der har hvis vi du ikke allerede er- gjort i lang tid, så det siger vi ikke til nogen. Christian, hvis du ikke er klar, så kan jeg godt starte, for jeg ved godt, hvilken en jeg vil synge af. Dude, start. Okay, og det her bliver et fucking helvede. Til lytteren derude, hvis I ryger på hospitalet med blødende ører, så skal I ikke sagsøge mig, for jeg har advaret jer. Lige meget. Those vampire bats will give you a fright. Eat the apple both day and night. They rest Hvad? for a minute, maybe 3, then you... Og så kan jeg ikke huske mere, det må jeg Den nu. der er eating every Hvad- apple in hvad- an apple tree. Hvad? Det er fra episoden Bats. Ja. Nej, jeg siger ikke mere, for jeg hørte åbenbart meget forkert, det var sang, det der. Det kan godt være, jeg sang helt forkert. Og Det var jeg- nogenlunde den sang, jeg lige præcis kiggede på, om jeg skulle overveje at synge. Altså, What jeg har sikkert coincidence? ødelagt mange folks liv derude lige nu. Hvis jeg siger en Lige meget. nipper folk, så kan godt folk selv forstå den. Hvad? Ej, men prøv, hvad var det for teksten, var igen på sangen? Det var bare starten. Ja, prøv lige at Ja. synge noget af starten igen. Oh, for fuck's sake. Those vampire bats will give you a fright. Eating apples all day and night. They rest for a minute, maybe 3, then... Og så kan jeg virkelig ikke huske mere, fordi den... Den Du- der du- eating aldrig every forstået. apple in your apple tree. Det var der omkring, så sagde han så nip. Skørt. Så det lød det fuldstændig som om du sagde det. Undskyld. Det... Jeg flækker har bare jeg lige ikke nu. gjort det, ellers har jeg ikke lagt mærke til, at jeg gjorde det, og så undskyld. Jo, det har du. Og vi kan høre det på optagelsen efterfølgende. Ja, det må vi så godt. Jeg ender med det her sådan en overcome voice. Der var sådan autotune på det der. Men så må du være en af jer andres tur. Angel. Ja, tak. Jeg skal lige... Okay, Har jeg du vil en ikke god love... Jamen, jeg har den, men jeg har ikke de rigtige lyrics, så jeg prøver så godt jeg kan. Og til alle jer Cadence-fan derude, jeg undskylder. Og please lad være med at slå mig ihjel, når jeg går på gaden. This day is going to be perfect. Nej, vent. Hvad? Så vent. Nej! Den har jeg. Den skal du synge med på. Nej! Ja, altså Rigtig okay, mate. hvis du vil være toer. Okay, hvis du vil være toer på den, har jeg ikke noget imod det. Nej. Ja, okay. Jamen, så tig stille. Jeg vil gerne være med på den, så kan Hemi først få lov at synge. Du hører. This day is going Hey, I was dreaming before I was born. Okay, så ring. Pound. Tak Og så for er der faktisk afbrudelsen. nogen, der synger. Holiday. Holiday. Going to be fuck. perfect. Ja, tak Det kan for da den lyrics, ske. Rick. Jeg virkelig, I er så søde, dreng. Jeg elsker jer. Af hele mit hjerte. Det her gik Jeg elsker også dig. meget hurtigt galt. Nej. Altså, der er intet, der er gået. Der er intet. Annie cake. Fuck it. Nu ødelægger jeg simpelthen helt det her. Nu ødelægger jeg det her. Nu går jeg i min egen sang, nu. Det kan godt lide starten var sådan, prøvede at være seriøs podcast, og nu er det bare går over i... Ja. Tavshed. Ja. Nej, så mange, der den kommer er til ikke, at den er hade ikke mig. tavshed, det er bare... Ja, det er der, fordi nu er der... I prøver at slå mig ihjel om 2 sekunder. Hey, everybody. We got something to say. We make look different. Og så kan jeg ikke engang huske mere. Tak, I kunne jeg gå i ud af min hjerne.
Du fik i hvert fald 2 linjer ud, som du sagde. Den sang kan jeg også godt hurtigt finde, hvis der er en. Tavshed. Altså, tavshed, så kan Chris Thorn synge. What, mate? Okay. Okay. Nej, undskyld. 2, 3. She's an evil enchanter and she does evil dances. And when you look into her eyes, it will put you in trances. Ba-ba-da-ba-dam, ba-da-bam, ba-dam-bam. And then she gobble you up in a big tasty stew. Bottom. Han kan lejes til fester. Det var sgu fint. Overvej det lige. Ja, og altid. Okay, Silver Dragon. Jeg har ikke rigtig nogen sang. Hvis du synger. Dragon. Hush now, quiet now. Okay, Dragon, dig og så Silver bagefter. Oh my god. Nej, jeg kan ikke synge. Fuck it. Det kan jeg heller ikke. Men alligevel er du Skal medlem af det Monster være en Cat. rigtig stemme, eller er det lige meget? Spring. What? Kom nu. Kom så, Dragon. Skal det være i den samme stemme, eller er det lige meget, hvad stemme man synger i? Det er lige meget. Det er lige Fuldstændig. Altså, vi er alle sammen idioter. Oh my god. Vi har da dummer os helt rigtigt på Men det er ikke podcast, rigtig en sang, det her. Kom nu, far. Skal jeg tage den så? Den spiller bare rundt, så du kan bare synge med på teksten. Så man kan det. Hey, vent. The brune sky. Altså, man kan sige, Casey at han Hansen. har allerede sunget. On the snow. Ikke Twilight, der synger den. Men den her sang, den går for hurtigt. Cupcake-sangen. Cupcakes, so sweet and tasty. Cupcakes. Okay, den der, det kan man selvfølgelig synge, men de første par linjer, det kan man bare ikke. Så, okay, Dragon. Hvad kan du synge? Cupcakes, so sweet and tasty. Cupcakes, don't be too hasty. Cupcakes, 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 cupcakes. Yes, og der mister vi Fucking nailed it. I nailed it, dude. Virkelig? Virkelig? Så, Nailed it. Thank you, ej, det thank skal you. nok gå, det skal nok gå. Multi-kill. Okay, Monster, du får lov til her. Du tager alle de clips, hvor vi alle sammen synger, og remixer det på en eller anden mærkelig måde. Und dubstep. Så får vi en Autotune. podcast samtidig med et dubstep lige bagefter, så det er meget fint. Det kan tage 2 uger. Det bliver introen. Det bliver introen til podcastet. Oh god, vi mister så mange lytter op på Ja. det her lige nu. Ja. Hvad fuck er det egentlig, vi laver her? Jamen, hvor lang tid har vi kørt? Vi har Det ved... næsten en time. Jamen, vi er jo slet ikke kommet rundt endnu, mine damer og herrer. Jo. Vi har stadig andre podcasts andre dage, ikke? Altså, prøv at høre her. Lytterne derude, de ved ikke noget om os. De ved ikke noget, så jeg vil gerne til at bringe med alle stillede, så jeg gerne bringe en samtale op, der hedder, hvem er vores OC? Ja. Hvad? Jamen. Fuck it, I'm gone. Farvel, goodbye, hej hej. Så, One stop. hey, Silver! Nej. Vi starter med Dragon. Ja, Dreng, jeg kan lave magi, prøv at se her. Jeg kan lave magi. User left your channel. Oh, User joined your channel. no. What, Okay, mate? vi skal bare være enige. Det behøver ikke at være det behøver ikke at være baggrundshistorien. Det er bare navn og sådan noget, ikke? Jo, altså navne, hvad laver de, altså, hvem de er shippet sammen med. Wait, what? Jeg har... Min OC har ikke rigtig nogen historie. Boom. Det er ham. I just ruined it. Blå, ikke? Hvad Yes. er navnet så? Vi smider et billede op på Jeg har skærmen. heller ikke rigtig et navn til ham endnu. Vi smider et billede op på my OC'en, så vi kan se dem. Best Wow. OC. What, mate? Det er bare sådan, jeg har lavet den her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Men jeg har lavet den. Yes. It's something. Okay, Det er sådan lidt ligesom den. Altså, jeg tror faktisk godt, vi kan gøre noget sjovt nu. Mine damer og herrer, altså nu må I forstå, Dragon her, han er på Bornholm. Han er sådan en halvsvensk. Ej, men altså. Ja, så hvis nogen af jer geniale mennesker på Danish Pony kan hjælpe ham med et navn og baggrund, så throw det ned i comments. Vi smider Han er et hjælp. vi smider et Nej, billede op nej, af hans OC, så I kan se ham. Han har Det skal ikke ølkugler. være noget med rødsild. Jo, masser af rød sild, masser. Og I skal være velkommen til tegn fanart.
Yes, thank you. Jeg laver en fanart, krokodillerart, så I kan så Alt faner følge. er der åbent. Silverdisk, du begynder. Med at tegne alt muligt fucked up med min OC. Dankjør. Men altså, så okay, så lad Angel starte med, hvem er hans OC? Ja tak. Angel Bellarica Hart, kvindelig Pegasus, et medlem af The Royal Equestrian Air Force. Jeg har hendes baggrund på min PC. Ja, den er sej. Hun er shippet sammen Den med er fucking Octavia. cool. Oh my god, der er så mange, der kommer til at hade mig for det her nu. Jamen, hvad kan jeg mere sige? Hun er en Pegasus, der er klar til at hjælpe altid, når som helst og hvem som helst. Ligesom jeg er, altså. Det lyder bare godt i hvert fald. Hun er også ret sød, når hun har sokker på. Ja, yes, det er billedet, vi skal bruge. Vi skal bruge sokkebilledet. Vi skal bruge sokkebilledet. Vi smider nok et billede op af de forskellige OC'er, når vi snakker om den. Men det må så være Altså... Silverdisks tur om at snakke om hans OC. Min OC, det er monsterkatte. Monster Pony. What? Hvor vil Nå, du? du kan godt. Du bare forklare hurtigt om din OC. Det er fint. Nej. Okay, skal jeg lave noget? Ja. Din OC hedder Silverdisk. Sådan er det bare. Sådan, færdig. Nej, jeg skal nok fortælle mig bare roligt. Cutie Mark er sådan en vinkel af noder, fordi jeg laver meget musik. Jeg hygger mig med at være DJ til hver dag også nogle gange. Hvad det hedder mere? Ja. Jeg er en party pony. Jeg er ikke lige så skør som Pinkie Pie, men jeg er meget... Ikke så meget dubstep. Jo, dubstep kan jeg også, men jeg er meget party. All around this thing. Undtagen. Jeg orker ikke at høre på Extreme Terror. Så meget kan jeg sige. Det kan jeg ikke lige sige, jeg kender, men Altså, Ja, men hvis du gerne vil have højere end hardstyle, så kan du høre Extreme Terror. Det lyder sådan her. ja, okay, det tror jeg ikke, at mit hjerte kan tage. Men Ja, exakt. jeg kan høre, folk er ved at få et dirty mind her. Vi skal lige skrue ned for den del lige nu. Nej, Haller, det slags du ret, ikke? Der er også en OC, der har sokker på. Angel, hvad er det for noget? Okay, guys, calm down. Okay, Chris turen, din tur. Ja, OC hedder Coffee Bean. Jeg har postet ham på gruppen allerede. Han er en lille... Jeg ved egentlig ikke, hvor lille han er, men... Han er den der lille brune fyr fra Vancouver, som holder meget af egentlig at være lidt for sig selv. Hans cutie mark, det er 3 kaffebønner, fordi at han holder meget af ligesom... Jamen, han holder rigtig meget af kaffe. Han holder meget af at lave kaffe til sig selv, lave kaffe til andre. Det er derfor, han har den her lille café i Vancouver, hvor at... Ja, hvor folk altid er velkomne til at komme over til en snak. Der bliver der også udvekslet en del samtaler derinde. Ja, det er faktisk Vancouvers ekstrablad. Det er sådan alt er derinde. Jamen, det lyder sgu godt. Det... Don't say more to bang the storm. Ja, så Prøv kommer at vi til høre her. min. Det er stadigvæk stuerent, det her. Jamen, det er helt enig. Vi også Dude. Men min What? OC, den hedder Kennelhoof, men har kaldenavn Det er admin hate der. Han er fra Men det er admin hate. Appaloosa. Og ja, man skal sige det på den måde. Og han har en controller som Cutie Mark, fordi han godt kan lide at spille videospil. Og ja, Hooray for Anthology! Nah, fuck it. ja, jeg ved godt, det ikke er særlig originalt. Og så har han en modsætning, sådan hans Enrage version, der kommer når han bliver vred. Og jeg finder på en historie til den, men den er rød med en anden form for hår og en knækket controller som Cutie Mark. Fordi jeg engang imellem har smadret mit keyboard, men lad os ikke snakke om den del. Nå, så han er bare skizofren. Nej, han er bare vred. Nå, okay. Okay, wow. Det blev lige dybt der. Men ja, for en ting vi også skal snakke om, hvor gamle er I? Altså, hvor Oh gamle no, er I, oh no. nu når I er i Brony community? Det er sådan lidt. Oh no. Altså, Kom nu, Drake. Dragon, kom så. Du Det ved du, lille barn. Lad os Bare sige... Dragon, Lad os det er sige, ikke for at sige, det er gruppepres vel, men det er gruppepres det her.
Så Nej. Okay, vi starter med. Hvem er ældst? Okay. Det kan mig. Jeg er i hvert fald ikke. Nej, jeg er ældst her, det kan jeg lige så godt sige. 28. Ja. Nej, det er jeg dog ikke. Tak for det. Jeg er 25. Og jeg er på Aalborg. Og du skal prøve at høre, du skal lige prøve Angel, du skal lige høre det her. Der var en, jeg snakkede engang med en, der var 37, ikke også? Jeg kaldte ham for en 25-årig, han sagde, mange tak. Det vil jeg sgu gerne være. Jeg sådan, ja. Men det er så lidt noget andet, så nu kalder jeg sådan lidt gammel, men det siger vi ikke til nogen. Okay, du så får pæt. hvis Du- Dragon ikke lige vil fortælle sin ad, så hvad med dig? Jo. Okay, jamen Dragon... Vi begynder bare med de ældste, ikke? Jamen så må det være mig næste gang, jeg er 20 år. Jeg ved ikke, er der Nå, nogen, du har du lige, hvornår fyldte du? Jeg har fødselsdag den 22. december. Ja, det er sent. Men alligevel snart, så jeg fylder faktisk 21. Så får du mange gaver lige den. Åh gud. Men det må så være Krigstårn eller Silver, der er næste, Frøken. Hvad skal jeg sige? Hvor gammel er du? Nej, hvorfor skal jeg sige det? Fordi at Brody Okay. Vi kører lidt gæt. Kom så, gæt for mig. Det er sjovt. 19. 19. 17. Angel er så god. Vent, hvad? Angel er så god. Holy shit. Det hjalp nok med det baggrundstjek. 17 What? og arbejder for What? musical allerede. Stalker du mig lige? Gud. Fuck, det lyder awesome. Godt lavet alligevel. Nice. så er mig selv, det skulle. Så er mig selv, det skulle lige gamle. What? Wow. Nå, men så hvornår kommer har jeg du ham fødselsdag? med... Pis. Hvornår er du fødselsdag? Jeg bliver 18 til januar. Hvornår er januar? Januar, det er på den anden side af december. Der er 25. Eller hvornår har du fødselsdag? Hvad for en dato? 27. Boy. Jeg har den 25. Den 25. That's like soulmates or something. 2 days forskel. Vi har noget til fælles, Silver. Ja. Nemlig. Nå, men så er det jo mig til sidst, ikke? Så jeg kan sige, du kan jeg bare- er 15. Du er 15. Yes, 16 til februar. Og det er den 25. Wow. Den med til J-pop. Okay, så bare for at få det på det rene, hvilken dato har du fødselsdag? 5.4.89. Jeg er en appeldreng, og det er jeg sgu glad for. Okay. Så Spurgte om du din kommet fødselsdag, vi forbi- spurgte ikke om en fucking personkarakteristik. Jeg er så mange centimeter og millimeter høj. På vægt og højde mere det hele. Nu går vi sgu nok. 7 bananer. Hvis vi tager de ponies, hvor høj er du så? Er du en Big Mac, Hvor er mange du en ponies høj er Chrysalis, du? eller er du en Twilight? Hvad? Det var en joke. Jeg ved det ikke. Lige meget. Hvad Hvis man snakker så vi om? Høj er man, hvis man er en Twilight. Twilight er ikke sådan cirka lige så høj som alle andre. Jo, men Er det ikke kun Luna? Er det ikke kun Celestia og Luna, der er high ponies? Nej, Crystals. Og Krysi. Cadence? Nej, hun er faktisk ikke særlig høj. Hun er på højde med Twilight. En smule Hun er højere. lige et halvt hoved højere, tror jeg. Ja, altså lige en servicemeddelelse til vores allesammens dejlige vært i dag. Ja, den her skal også opleves på den, så vi må snart runde af desværre. Det er rigtigt nok. Men ja, skal vi så måske begynde at runde den af? Men du havde en besked lige her til afslutning. Ja, det har jeg. Det har jeg, fordi næste uge, så er det mig, der er vært. Og ja... og jeg har en meddelelse. Det er næste Den vært hate. Ja, det er bare totalt vært hate. Tak, jeg elsker os jer. Næste Ja, uge, det er sådan, vi skifter verden ud en gang imellem. Så Så næste uges afsnit bliver på engelsk, på grund af at vi får 2 eller 3 gæster ind, og de kommer fra Fart Equestria, organisationen over i USA. Og det er simpelthen, hvad kan jeg sige, det er organisationen. Det er military bronies fra hele verden, der er samlet under en, og de kommer og fortæller om, hvordan det er at være en brony i, ja, den her verden, som jeg også sagde, altså i forsvaret. Så det bliver meget spændende, og de kommer også fortæller et par gode historier. Jeg har sågar en af dem, han er en rigtig god ven. Han er professionel musiker, han kommer også til at spille et par numre for os på en guitar. det lyder sgu lækkert. Always. Nice. Jamen, så går jeg ud fra det
tid til at runde af for det første podcast. Jeg håber, at folk derude vil se med igen, hvis de overhovedet ser den første episode. Så langt i hvert fald. Så langt i Vi hvert fald. prøver, altså vi spreder det bare som propaganda. Tyskerne klarede det godt i 45. No hate til Tyskland. Det skal jeg måske passe lidt på med. Hey, den er legit, den der, det er historie. Det er historie. Ja. True. Det må du gerne sige, at jeg ikke vil se det. Men jeg vil i hvert fald gerne sige tak for, at vi har fået et godt panel her, og tak fordi I vil se med derude. Så Jeg vil sige tak fordi jeg måtte være med. Brohoof derude til alle. Jamen altså, pas på jer selv derude, og så Simply Philly alle sammen. Angel. Ja. Good night. Not. Goodbye. Dragon og Christorn, vil I sin sidste besked? Jeg har sagt tak fordi jeg måtte være med. Og så håber jeg da, at vi ses igen, ellers så kan jeg altid fange mig på Facebook. Ja, så skal jeg også afslutte. Ja, hvordan gør man det? Jeg siger bare ses. Brohoof derude. Ja.